Hos GeoTeam er der netop landet en fed nyhed. Den nye TSC 710. Jeg hedder Tommy. Velkommen til unboxingen. Det er som om, at det er den gamle TSC 7, der har fået en kæmpe opdatering og kom på steroider. Der følger en lille fin håndtaske med, hvis man er til sådan en gul sag. Stylusen, som vi kender, med ekstra spidser. En skærmbeskyttelse. Et lille håndtag til at sætte på siden af controlleren. Et USB-kabel. Det er den samme fede skærm, som du havde på TSC 7'eren, altså en 7-tommer. Men i et lidt mere ergonomisk korrekt hus, så er den lige blevet lidt mere slim Italien-følelsen. Den er hurtig til at tænde op. Man trykker på knappen, nu skal jeg holde ind her, og så cirka 20 sekunder efter, jamen så er den faktisk startet op og er klar til brug. Der er egentlig en ret fed controller, som er virkelig hurtig og har nogle kræfter, som man måske ikke har været vant til at se før. Det, der er den helt store forandring her, det er, at den nu kører Android. Og Android-versionen her, det gør, at du har bedre multitasking, du har en fed brugeroverflade her på den, og det giver mening i den her tid, som vi lever i nu, 2025-2026. Og det her, det er næsten som om, at man kan høre, at controlleren får sådan et lettet suk. Endelig noget software, der passer til min kaliber og mine kræfter. Der er forskellige features ved den her. Den er nu kommet med USB-C charging, og egentlig så vil man kunne tage og sætte sin dock til, eller sin skærm til med USB-C, og få sit billede fra controlleren direkte op på skærmen. Det er ret fedt. Jeg har prøvet det. Det fungerer ret godt faktisk. Der er et SIM-kort i sådan en controller her, og den kan nu fungere sammen med 5G, som vi er heldige at have, der virker ret godt i Danmark. Og det gør, at den fungerer ret godt sammen med cloud services, store filoverførsler osv. Og det er altså noget, vi ret godt kan lide her med sådan en controller som det her. Den har 2 Empower modules her, hvor man kan sætte forskellige ting til. Der er mange, der vil kende det som et radiomodul, og vide, at det har man behov for, hvis man bruger en totalstation eller en SX12, som vi har her til min side her også. Og den er rough, den kan holde til noget. Det kan den også holde til. Og kommer du ud og har svinet den, jamen så er det ikke et problem, for så kan du bare tage den hjem under hanen, og i virkeligheden så kan du skylle den der. Og så er den ren og pæn og ny og frisk igen. Det kan den altså holde til. Det er det, den er designet til i virkeligheden også. Der er mange, der tænker, jamen hvad koster sådan noget her af batteritid? Jeg er vant til, at jeg løber tør for batteri måske. Der har de forbedret batteriet i den her, så den kan gå 12 timer i marken uden en opladning, som det er lige nu. Man kan faktisk godt tilkøbe et ekstra batteri, som man sætter ind under klappen her. Det kalder vi et vinterbatteri. Der er der nogen, der måske vil blive glade for, og så kan den altså køre endnu længere tid. Der er kommet Android, betyder så, at vi har nogle rigtig stabile systemer. Vi har bedre opdateringer, vi har flere sikkerhedsting, og vi har frit valg på at kunne lægge flere forskellige typer apps ind på controlleren her, og kunne bruge den på den her måde. Hvem er den her henvendt til? Jamen, det er dig, der kører access-projekter med dit GPS-udstyr, eller din totalstation, eller hvad du nu bruger, og du bare ikke gider at vente på et workflow. Den har super mange kræfter bagved. Så hvis du bare vil have performance og være sikret i fremtiden, så er det den her controller, som du skal have fat i. Vil du prøve den i marken? Jamen, så er det nu, du skal tage fat i os her i GeoTeam. Så kommer vi gerne ud og viser dig den, og du kan få lov til at få hands-on og få lov at prøve, om det her det måske ikke er noget for dig. Efter 5 sekunder, så vil du godt kunne mærke forskellen, hvis du har haft en TSC 7 i forvejen. Så vil man godt kunne mærke, at okay, den er altså lige lidt mere slim, og den er altså lige de her 150 gram lettere, end det du kommer fra. Tak fordi du så med, og jamen hey, Android og rough hardware, det er næsten lidt snyd, ikke?